To decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe it will be on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say. Hej, jeg hedder Knud. Jeg er ikke så... Oliver, for helvede! Ej. Jeg er bare glad for, at jeg ramte håndtaget, fordi jeg kunne ikke se noget fra iPad. Jeg er helt op på skolen. Okay, sådan der. Kan vi ikke tage det her af? Okay, men hvor hun er fucking sjov. Det ved jeg godt, men nogle gange er det sjovt til at være... Oh, fuck. Hej, jeg hedder Knud. Jeg havde den fucking lige. Jeg havde den lige. Oliver, det var lige... Er du sikker? Var det ikke ham, der hed Flemming? Er du helt sikker? Ja, Flemming det er ham, der er Flemming. Der er blevet trukket og sådan noget. Det er fordi, man kan damme det på lidt stress. Er det mig, der kommer? Og det vil jeg gerne lige være. Det er så enkelt. Det er ikke godt nok rundt i vores spørgsmål. Hvordan man gør med download bare? Det er fordi skolen gør det sådan, at man kan gøre det gratis. Ja, men Kjeld, han slagter mig. Jamen, jeg kan ikke gå for forældre eller ikke. Jeg ved ikke, Hvem er en til folk? Jeg er nogle andre end Kjeld. Kjeld og Mads. Ham der den skaldede. Nå, men Steven har... Er det ham, René? Ja, vi finder skaldede René. René, Jo. Det, okay. Nej, drenge, vi filmer. Det er jo dumt. Du skulle slå den, og nu filmer jeg på Oliver på. Du skal råbe død for fanden. Ja, men for helvede, det skal vi jo. Skal vi bare lade være med at gøre det så? Kom nu. Nej, men vi har jo snakket om det. Oliver, om du råber dø nu, eller om du indtaler det til kamera lige om lidt, du får lige høre om det. Hvorfor? Jeg er nødt til at have noget til blooper.